Er der alarm? Skal du have lyd på? Hvor brænder det henne? Skulle huske, at en mand med. Hæt dig på. Hvad skal vi spørge os brændslangen? Tænk det i sugehælden. Smart. Kæmpe brændstation. Der kommer ham med at løbe. Ja, han skal reddes. Er der brand på? Eller er der bare en, der er kommet til skade? Mm.